Så bliver det søndag, og jeg har været ude og skyde lidt krager her til morgen. Jeg har haft min ugle op. Jeg har siddet et nyt sted i forhold til, hvad jeg plejer. Jeg har set, at der er en del fugle, der er trukket herop, men her til morgen, der var det fuldstændig vindstille. Men det bliver der til en lille håndfuld krager. Fire krager her. Jeg har haft et par gode situationer. Jeg har desværre også skudt forbi en enkelt krager. Og så på et tidspunkt, så havde en huskade, der satte sig en af birkene derop, og jeg nåede bare at få kastet skud efter den, men det skete der ikke ret meget ved. Men fire krager, det var en dejlig morgen, alt for vindstille, men det er der trods alt ikke regnet. Så nu er jeg bare ud og skyde lidt flere krager og se, om jeg kan nå ud en gang eller to herinde, det er slut på fredag.